goddag her. Ja, goddag. Hej, skat. Så nåede du det. Jeg er helt nervøs for, at du ikke skulle nå det, inden vi var kommet i gang. Det vidste du ikke, men det vidste jeg. Hvad? Hvor sætter vi tomme flaske? Nu tager vi her. Tomme flaske ned i den kasse der. Nu! Du er en eksant type. Ja. Du spiser, når du bliver gammel, eller? Lige lidt til lille Lotte. Så er hun vegetar? Nej, det er hun ikke. Jeg kan ikke betale alle de penge for de der trusser. Så prøver vi ikke nu, eller om man kører det op i varmen. Det er bare nemmere. Nej, så sagde jeg. Det er bare nu nemmere, at man kører det op. Jeg kan ikke nå, okay. Ja, nu kan jeg lige videre og forme det mad. Ja, skal vi ikke det? Han skal leve, han skal leve, han skal leve, højt hurra. Hurra, hurra, den skål, den var bra. Hurra, hurra. Den skål, den var bra. Han skal leve, han skal leve, han skal leve, højt hurra. Åh, skål! Så vender den sig lige om, spejlen er fældet, så kunne man ikke se, hvor der stod her. Det er lidt du ser ingen dobbelt her. Ja, det var sgu ikke dig, du var derovre. Rigtig dårligt. Nej, jeg har fået kode på min række her. Jamen, det er sådan her. Og det er også, at man ser sig selv. Ja, det er fuldstændig. Ja, det er synes du, at vi gider spille mere film på det? Kan jeg så sige, vi kan både lave videoer og billeder på den? Jeg kan ikke finde dig for helvede, hvor er der henne? Prøv at tage i halsen. Det
tog kun halvdelen af billedet. Du kunne faktisk kunne komme halvt med. Bare tage på knappen og dreje rundt. She's the greatest love I ever had. Fly on the wings of love, reaching the stars above. Hvis du tror, at nogen har kæmpet dig tilbage, eller så tror jeg, at den ikke kan fremtrække. Det minder om den historie med de der to nonner der. Det minder mig om den historie med de to nonner, der skulle over fodgængerovergang. Og hvad er det? Ja, så var der sådan en cykelbud, der kom kørende forbi, og så snublede han lige, det var lidt op ad bakken. Så snublede han lidt på pedalen, og så siger af mine nosser. Og hvad så? Ja, så kigger de to nonner på hinanden, og så kigger nosser, ja. De må lige slå det op, når de kom hjem. Så de fandt den her store encyklopæ-leksikon, da de kom hjem, ikke? Ja. Nosser, se under pik, stod der så. Slap så det der. Lange skideskur.